Ham som sidder der på badebroen, det er mig. Eller det var det. Det er lang tid siden. Det føles i hvert fald som lang tid. Og meget vand er drevet forbi badebroen siden. Så længe jeg kunne huske, har jeg altid elsket badminton. Det var ikke noget, man skulle sige for højt i min vennegruppe. Fodbolddrengene. Jeg kunne altså også godt lide fodbold, men jeg har bare altid bedre kunne lide badminton. Det var mest for at være sammen med de andre, at jeg meldte mig ind i Lilleputholdet i sin tid. Og siden har tingene ligesom bare gået slag i slag. Jeg modtog en sms fra Peter. Ham jeg spiller badminton med, og den jeg allerhelst ville høre fra. Det er her, jeg føler mig mest tryg. Her i hallen. Mens jeg spiller badminton. Her kan jeg bare være mig selv. Jeg har styr på tingene, og folk hernede kender og respekterer mig for den, jeg er. Mens jeg sad der, fik jeg en sms fra Sebastian. Vi skulle se bold i aften. Jeg glædede mig. Victor skulle godt nok med, men det var okay. Victor var en fin gut. Der bliver altid spillet fodbold i parken. Jeg tror ikke, det er nogen, jeg kender. Jeg har lidt travlt, men jeg skal da lige se, om de kan noget. Jeg kan ikke forstå, hvorfor fodbolddrenge ikke kan lide os, der spiller badminton. Det er jo også en sport, om en anden slags. Sådan noget gør mig sgu trist, når jeg tænker på det. Jeg tænker, at nogle af drengene godt vil kunne forstå mig, hvis bare jeg kunne få det fortalt til dem på den rigtige måde. Eventuelt på tomandshånd. Hvis jeg nu startede med at sige det til Sebastian, han ville sikkert kunne forstå. Han og jeg har altid snakket godt sammen. Han har altid været den mest åbensindede i vores gruppe. Ham som lytter til fornuft. Ja, han vil kunne overbevise de andre om, at det er okay at spille badminton. Jeg kunne fortælle det til ham i aften, når Victor er taget hjem. Så kunne jeg tage snakken med ham, når han er i godt humør efter en aften med fodbold. Ja, det må jeg gøre. Slut med at prøve at skjule, hvem jeg er. Jeg glemmer altid, at Sebastian og Victor kommer tidligt forbi, når det er Brøndby, der spiller. Vi skal jo se optakten. Vi er alle sammen store fans. Ja, det lader vi i hvert fald som om. Sebastian, ham den forreste. Ham med det lyse hår. Han er min bedste ven. Vi har kendt hinanden siden børnehaven. Og har lavet masser af dumme ting sammen. Victor er også meget flink. Vi snakker aldrig rigtig sammen. Han er Sebastians ven. Men han er en del af gruppen. Men aftenen gik ikke, som jeg havde håbet. Vi havde det rigtig godt. Vi hyggede os, og så Brøndby. Jeg tænkte, at det var i aften, at jeg skulle vende mit liv om. Fortælle det til Sebastian og ligesom befri mig selv. Men det var det ikke. I bagklodskabens lys skulle jeg nok have stoppet Victor i at gå ud i køkkenet. Men den indsigt ramte mig et øjeblik for sent, og der var han allerede gået. Victor havde altid virket, som om han virkelig ikke brød sig om badminton. Som om det var noget, der troede hans måde at leve på. Han virkede som om, at han ikke kunne forstå, at det ikke er et valg. Det virkede som om, at han lagde andet og mere i det. Som om badminton var noget andet end bare et spil. Og da Sebastian også gik, var det som om noget inden i mig gik i stykker. Jeg sov ikke den nat. Det er umuligt at forstå, hvor hårdt det er, ikke at kunne være i sin egen krop. Dagen efter vidste jeg, hvad måtte ske. Jeg var så træt. Jeg måtte have fred.